Hej, velkommen til 3 Minutters Bibel og glædelig jul. I dag, der fejrer vi Jesu fødsel, og hvad kunne så være mere naturligt end at læse om netop det? Og det er det, vi hører om i juleevangeliet, som vi læser normalt til julegudstjenesten her juleaften. Og juleevangeliet, det er Lukas evangeliet, det andet kapitel fra vers 1 til vers 20. I dag, der deler vi det en lille smule op. Vi læser den første del fra vers 1 til vers 7, som handler netop om fødslen. Og så i morgen, der læser vi den anden del af det, som handler om hyrderne på marken, som kom til Jesus. Så i dag læser vi altså fra vers 1 til vers 7. Jesus blev født. På den tid befalede den romerske kejser Augustus, at der skulle foretages en folketælling i hele kejserriget. Denne folketælling foregik før den, som fandt sted, mens Quirinius var guvernør i Syrien. Alle tog afsted for at lade sig indskrive på listerne i den by, de stammede fra. Og da Josef var kong Davids slægt, måtte han rejse fra Nazareth i Galilea til Bethlehem i Judæa, Davids by. Han var nødt til at tage sin forlovede Maria med sig, selvom hun var højgravid. Mens de opholdt sig i Bethlehem, kom det tidspunkt, hvor hun skulle føde. Maria fødte sin søn, den første fødte. Hun svøbte ham i et tæppe og lagde ham i en krybbe i staldrummet, for gæsteværelset var optaget. Den her fortælling om Jesu fødsel, den starter med en historisk forankring. Det er altså ikke bare en myte, en eller anden historie, der bliver fortalt den her. Det er en historisk begivenhed, og den skete, mens kejser Augustus, han var kejser i Romerriget. Og kejser Augustus, han var uden tvivl den allermest magtfulde mand i hele verden på det her tidspunkt. Han regerede over Romerriget, som fyldte nærmest hele området omkring Middelhavet. Og han havde indkaldt til en folketælling. Og det var ikke bare for sjov, det var ikke for at vide, hvor mange der var. Det var fordi, at han ville have noget mere i skat, så han ville sikre sig, at alle betalte skat. Og det betød altså, at Josef og Maria, Jesu mor og ja, det var ikke hans far, hans jordiske far, de måtte tage til Bethlehem, som var Josefs fødeby. Og på den måde her, kan man sige, der bruger Gud den mægtigste mand i verden, kejser Augustus, på det her tidspunkt her, helt sikkert uden han ved det. Men han bruger ham faktisk til at opfylde et skriftsted. For det her med, at de skulle gå til deres fødeby, eller til Josefs fødeby, til mandens fødeby, det betød altså, at de endte i Bethlehem, og det var her, Jesus blev født, ligesom det var forudsagt. Så her sker der altså en opfyldelse af den profeti, der har været omkring hans fødselssted her. Og så bliver Jesus født, og han bliver ikke født i noget prangende, i nogle prangende kår, i noget pænt sted. Nej, han bliver født og lagt i en krybbe. Det laveste, man nærmest kan forestille sig. Så her kommer hele jordens konge, hele jordens frelser, den eneste, der er større i virkeligheden, end kejser Augustus var på det tidspunkt. Og hvor bliver han født? Han bliver født i de trangeste kår. Det var slet ikke det, nogen havde forventet af den messias, der skulle komme. Men det siger en hel masse om netop, hvordan han kom, hvordan han var, hvad det var, han gjorde. Han siger selv senere, efter han blev voksen og begynder sin tjeneste, at han er kommet for at tjene. Han er kommet for at sætte mennesker fri, for at frelse mennesker. Så derfor blev han født på den her måde. Og han er jordens frelser, og det er det, vi fejrer i dag. Det er ikke nødvendigvis super sandsynligt, at det var lige i dag eller i morgen, han blev født. Altså rent datumæssigt. Men det er heller ikke så meget datoen, vi fejrer. Det er ham, som blev født. Verdens frelser. Gud, der kom til jorden som 100% Gud og 100% menneske for at frelse hver eneste, som tror på ham. Det var hans mission. Det var det eneste, han kom for, og det gennemførte han. Og det betyder, at vi i dag kan glædes over, at vi kan tage imod ham. Tage imod ham som herre i vores liv, Jesus. Og når vi gør det, så er vi frelste. Så er vi forløste, så kan vi leve med ham, og så skal vi have et evigt liv med ham. Det er helt bestemt noget at fejre, og det er lige nøjagtigt det, vi fejrer i dag. Så jeg ønsker dig den bedste juleaften overhovedet, den bedste jul. Det er en svær tid med alle de her coronaforanstaltninger osv., men jeg håber alligevel, at du får en fantastisk jul. En jul med den nærmeste familie i små antal, og så en jul, der må jeg også have lidt fokus på Jesus, ham vi i virkeligheden fejrer her, for det er han absolut værd.
rigtig glædelig jul. Jeg håber, du ser med igen i morgen. Du må meget gerne dele den her video, skrive en kommentar eller spørgsmål, eller give den et like. Men det er også helt okay, hvis du ikke gør det, og du bare holder jul i dag. Så tak fordi du så med. Vi ses igen i morgen. Hej.